Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne taske fra Miau. Her vil jeg en rigtig smart rød taske i et meget, meget lækkert blødt materiale. Og for god detalje med de gule stikninger hele vejen rundt på tasken. Hvis vi starter bagpå, kan vi se, at der er en stor lynlåslomme her. Simpelthen har rum hele vejen ned i tasken. God dybde på tasken. Den kan også godt stå selv på gulvet. Og hvis vi tager her foran, er der et godt stort rum, man kan lige åbne. Og der kan simpelthen være plads til pung, nøgler eller hvad man lige skal bruge. Lukkes bare ved at sætte snippen ned i. I toppen åbner man tasken med lynlås. Kan åbnes godt op, så man virkelig kan overskue det store rum ned i tasken. Super smart med gulprikket for, så det er lidt nemmere at finde sin ting ned i tasken. Der er en lynlåsrum her på bagsiden. Og hvis vi tager på den anden side, så er der plads til 4 kreditkort og plads til en telefon. Tastens størrelse kan sagtens rumme en mappe eller en bærbar computer. Enten løfter man her i håndtaget, lige over håndledet, eller hvis man er på cykel og har brug for at have armene fri, er der regulerbar skulderrem, kan tages af, ellers op over hovedet, hænderne er fri og så afsted. Har du lyst til at vide mere om tasken, så spørg mig eller kig forbi.